hedder Camilla. Jeg holder et foredrag den 16. november omkring de fem kærlighedssprog. Jeg ved ikke, om du nogensinde har hørt om dem. Det er et rigtig, rigtig godt redskab at have med at gøre, fordi du kan finde ud af, hvad dit eget kærlighedssprog er, og dermed fylde dig selv op. Og så kan du finde ud af, hvad dine relationer i et venskab, familie, dit barn, en kommende kæreste, måske har af kærlighedssprog, og på den måde også være med til, at din partner føler sig elsket. Men i første omgang handler det altså mest om dig. Hvordan fylder du din egen kærlighedsbeholder op via de her kærlighedssprog? Og det er altså det, jeg vil fortælle lidt om her den 16. november. Jeg håber, du har lyst til at deltage, og at vi ses. Tak fordi du kigger med.